Goddag og velkommen til dette podcast. Mit navn er Søren. Og mit navn er Jeppe. Og hvad er det, vi skal snakke om i dag, Jeppe? Vi skal snakke om et lækkert spil. Ja, GTA 4. GTA 4. GTA 5. GTA 4 er også et lækkert spil, men det er ikke lige det, der er i dag. Det er ikke lige så lækkert som GTA 5. Nej. Nej. Og som, som man nok har lagt mærke til, så er det et spil, der har været en del op i medierne for hver gang, det har været udgivet, fordi det er en smule kontroversielt. Det må vi jo se i øjnene. Ja, det har fået på hatten med mange ting efterhånden. I tidens løb, ja. Ja. Og det er måske også en af grundene til, at det har været et af de mest hypede spil i år. Ja. Især nu, hvor det blev... hvad hedder sådan noget, forsinket i maj måned og blev udskudt her til den 17. september. Ja, og med kontrovers, der kommer der jo også opmærksomhed. Det er jo det. Altså i mandags, dagen inden udgivelsen, der snakkede du også om, at det var selvfølgelig lidt træls, at der lige kom sådan endnu et skyderi nu, hvor GTA skulle komme. Og at der var nok var nogen, der skulle dreje det på en eller anden måde. Ja, ja. Altså kom diskussionen op igen omkring, om voldelige... spil fører til voldelige handlinger i virkeligheden. Hvilket vi jo selvfølgelig ikke er enige i. Nej. Men vi der var begge to. Ja, der er også blevet lavet masser af undersøgelser, der viser, at folks fiktionsforståelse og virkelighedsforståelse er meget, meget tydelige. Så de ved godt, at det er spil, de spiller. Ja. Og at det ikke er virkeligheden. Lige præcis. Men det var en lidt mørk start på det her podcast, så vi kan starte med at fortælle, at vi var ret hyped selv på at få spillet i hænderne her. Tirsdag nat, tirsdag morgen, afhængig af hvor man er henne. Du havde bestilt i, var det GameStop? Jeg havde bestilt i GameStop. Ja, så du kunne komme og hente et minut over midnat, eller hvornår det var. Yes, lige præcis. og... allerede for halvandet år siden, da spillet det blev annonceret, der sagde jeg til min kæreste, når det kommer, så har du måske en kæreste på papiret, men sådan rent fysisk og psykisk tilstedeværelse eksisterer ikke. Det skulle hun ikke regne med. Nej. Nej. Er det så noget, du har holdt, om man så må sige? Ja, jeg har prøvet, men det at have fået en baby, det gør det lidt sværere. Det er rigtigt. Så kan man ikke helt skære den så hårdt op. Ej, jeg synes, jeg har set online på forholdsvis ret meget, i forhold til, hvad du plejer. Ja. Så det må være halvt om halvt. Men du snakkede om forudbestillinger. Du havde forudbestilt ved Blockbuster, der holdt åben til klokken 11, men ikke ville selv spille til dig. Ja, for dem der ikke ved det, så bor jeg i Nykøbing Falster. Ikke at det har noget at gøre. Men der ligger ikke nogen GameStop. Og så skulle jeg til Næstved, hvis jeg endelig skulle have fat i det som det første tirsdag nat. Og det synes jeg var lige voldsomt nok. Og så havde jeg penge til gå hos Blockbuster, så jeg valgte bare at forudbestille det der. Fordi jeg regnede med, at det var årets største spil. Så selvfølgelig holder de midnatåben. Men de valgte så at lukke butikken kl. 11. Og så kom med den... hvad skal man sige, undskyldning med, at man kunne komme og hente spillet 2 timer tidligere om morgenen, nemlig klokken 8. Og selvfølgelig så vælger jeg så at sove for længe den dag, så jeg når først at hente klokken 10, men så slap jeg da først i kø for at hente det. Og grunden til, at du sov for længe, det var selvfølgelig fordi, at du havde siddet op hele natten og kigget på, på din venneliste på Xbox Live med folk, der så havde spillet hele natten. Hvor 9 ud af 10 så havde spillet GTA 5, ja. Hvor jeg bare kunne sidde og savle og sidde med store hundeøjne og bare vente på, at klokken blev 8, så jeg kunne sove endnu længere, og så først hente klokken 10. Ja. Jeg var inde til midnatsåbningen inde ved GameStop inde i Esbjerg Midtby, og ja. jeg var overrasket over, hvor mange der var. Altså, det er selvfølgelig ikke i nærheden af at være lige så mange, som når man har set fra New York og sådan nogle steder, hvor de jo står i flere hundrede, men... der var alligevel 40 mennesker der klokken 5 minutter over 12. Ja. At GameStop så var pisse langsom, og det tog en halv time at komme igennem de der 40 mennesker, det kan man så snakke om, ikke?
Men, det må man jo så tage med, jo. Ja. Men jeg vil næsten sige, at omfanget af det spil, det kunne man også mærke, fordi vi har en lokalavis her på Lolland Falster, der hedder Folketidene, og de er normalt ikke noget, der interesserer spil og sådan noget. Det er de lokale historier, der tæller. Men fandme om de så ikke på deres hjemmeside havde skrevet en artikel om, at 150 mennesker, de havde stået foran Fone her i Nykøbing Falster for at hente årets spil, nemlig GTA 5. Det synes jeg alligevel var ret vildt, at, at de havde skrevet en artikel om det. Men der er bare en fejl i, i den der artikel, fordi de siger årets spil. Det er jo klart årtidets spil. Det altså, det er... Hvad skal man kalde det? Det er året... Nej, ikke årets. Det er det bedste spil nogensinde. Ja, jeg er i hvert fald stærkt begejstret. Men nu skal vi lade med at komme med spoilers om det er et godt eller et dårligt spil. Men det er i hvert fald det, man spår fremtiden for spillet er. Fordi at hvis man kigger ind på Metacritic, så er det hvis, ligger det hvis nummer 1 eller 2 af de... Hvis man tager alle anmeldelser og finder gennemsnittet, jamen, så ligger det på 99 ud af 100. Jeg tror nok, at den er røget ned på 98, og dermed så er der et Zelda, det første Zelda-spil, der har overhalet, som stadig okay. har 99. Okay, okay. Så det andet bedste spil i verden, ifølge Metacritic. Ja. Men ja, og vi havde jo begge to bestilt det til Xbox 360'eren. Fordi det er how we roll. Ja. Du havde, fordi du havde forudbestilt ved Blockbuster, så fik du blimpen, ligesom alle andre, der havde forudbestilt. Ligesom alle andre, der havde forudbestilt. Det var en bonus, man fik med, hvis du forudbestilte det. Ja. Jeg fik også blimpen med fra GameStop. Ja. Men jeg valgte også at betale den der 50'er ekstra. Og så fik jeg et blueprint-kort med, som jeg sidder og... Og folder ud lige nu her. Hvis du ikke kan høre noget i baggrunden, så er det Jeppe, der folder sit kort ud. Ja, lige præcis. Og det er da meget fint. Men altså, der er jo ikke sådan vildt mange oplysninger på det. Og det er altså, det er sådan, for at man måske kan have en lille referenceramme om, hvor de forskellige byer og sådan noget ligger henne. Det er ja, det, man kan bruge den til. Det er for samlere og... Ja. Og folk, der går op i den slags. Apropos det der blueprint-kort der, så læste jeg, at der var en hemmelig besked på den blanke bagside, som kun kunne ses under UV-lys. Åh oh, nej! Åh oh, jo! Så må jeg jo hellere anskaffe mig noget blacklight eller sådan et eller andet. Eller tage ind i byen her i weekenden, og så stå i indgangen til diskotekerne med den. Lige præcis. Du vil på ingen måde skille dig ud i mængden, jo. Nej, det er rigtigt. Altså, jeg er sikker på, at der er mærkelige mennesker nede i Esbjerg Byliv på lørdag. Det tror jeg gerne vil. Men min special edition, så var det så også en steel case. Og ja. Det vidste jeg ikke engang. Så da jeg kom hjem og åbnede den, så blev jeg egentlig sådan positivt overrasket, fordi at den ser rigtig, rigtig lækker ud. Og normalt så er det ikke noget, jeg går op i, og jeg havde faktisk tænkt på bare at hente den digitalt, hvis man kunne det. Ja. På release, men det kunne man jo så ikke. Ikke på Xbox's Marketplace i hvert fald. Nej, det er lidt skuffende. Det kunne du på PlayStation fra lige så snart, at klokken den havde passeret. Ja, eller et par uger før også, var der nogen, der også kunne jo. Ja, du kunne hente spillet ned, men du kunne ikke spille det, men det var der alligevel nogen, der havde fået adgang til. Ja. Det var vel sådan, det var. Hurra for PlayStation. Yes. Nå, men ud over steelcasen, så har jeg fået nogle ekstra våben med i spillet. Og ikke ja. Nok med, at det er ekstra våben, så er de rent faktisk også gratis inde i ja. Ammunition. Som våbenbutik i GTA 5. Ja, lige præcis. Ja. Og alt det der med, at man kan customize, det var også gratis til dem. Det blev sådan lidt overrasket over. Alle attachments og så videre, det, ja. Det følger bare med. Cool. Ja. Så jeg har fået en lyserød shotgun med lommelygte og suppressor og alt muligt. Ja, så har de der 50 kroner jo tjent sig ind allerede. Ja. Men så er der også nogle stuntplane trials med. Dem har jeg ikke lige prøvet endnu. Men det synes jeg da også er meget fint, at der er sådan lidt ekstra challenges med. Ja, det må være sådan lidt ekstra hvad skal man sige, indhold, aktiviteter. Ja. Ja. Og så Special Ability Boost. Det er jo fordi i GTA 5, det kommer vi måske også ind på senere, når vi snakker om karaktererne. Det gør vi nemlig. Der har de nogle Special Abilities,
Og den special ability, når man har brugt den, så skal den reload igen, før man kan bruge den. Ja. Og med den her pakke, jeg har købt, så går det hurtigere. Og jeg tror, det var så mange gange, man kunne nå at sige special ability på 10 sekunder, uden at blive skør i hovedet. Og ellers så skulle det være sådan lidt ekstra tøj og tatoveringer og sådan lidt. Det har jeg ikke lige kigget så meget på, fordi det er egentlig ikke det, der ser mig sådan vildt meget med det her spil. Det er mere bare et ekstra lag i lavkagen. Ja, ja. Men så er der The Blimp, som du også har fået. Ja. Er du hypet sådan? Er, du, er det jeg det første, du gør hver gang, du spiller? Du det var noget af det første, jeg gjorde tirsdag, da jeg fik spillet hjem. Det var at redeem den kode der, og så se, hvordan jeg fik fat i den. Ja. For det var jeg jo spændt på. Og det foregår på den måde, at lidt ligesom i GTA 4, så har du en smartphone. Og så kan du så har du en række kontakter, og der er blimpen så en af dem. Så du har, jeg ved ikke, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, Los Santos Blimp Rental, eller sådan noget. Hvor du ja, noget af den stil. Og så leverer de den på udvalgte steder i spillet, hvor du så kan komme hen og samle den op, om man så må sige. Og jeg synes faktisk, det er ret fed ting at få med, fordi altså, den er kæmpestor og så videre, men det er en rigtig god måde ligesom at få et indtryk af, hvor stort GTA 5 egentlig er, når du sådan flyver op i den. Sådan, lidt ligesom sådan en turistbus, bare i luften. Ja, men for sådan, ja, det er rigtigt. Altså, den gav sådan et godt overblik over byen. Ja. Men det tænker jeg, at det kunne man lige så godt få i en flyver. Der er man selvfølgelig tvunget til at flyve lidt hurtigt, så man kan ikke sådan dvæle ved de små detaljer. Nej. Men udover det, så synes jeg det er fedt, at de propper sådan lidt anderledes ting ind, i stedet for det bare er, så får du et DLC-våben eller double XP eller hvad det nu end kunne være, ligesom de gør med mange andre steder. At Rockstar, de har altid prøvet at skille sig ud og sådan hæve kvaliteten. De ved godt hvor fedt det de er, de laver, og de vil gerne levere det til forbrugeren. Ja, de er udmærket godt klar over, at det de laver, det er eftertragtet, og de har et marked, uanset om de så vælger at udgive det et halvt år senere, end de først havde annonceret. Det kan de tillade sig, kan man jo sige, fordi at... Ja. Da jeg først hørte, at release den blev skubbet, så blev jeg godt nok skuffet. Altså, det var helt... det var næsten ligesom et slag i ansigtet. Lidt ligesom at høre, at Xbox One var blevet udskudt i Danmark. Ja. Der er en vis sammenligning med følelserne der, synes jeg. Ja, det ødelægger lige en dag eller to for en. Ja, så går man sgu lige ned med flade. Men det kunne være meget spændende at vide, hvordan spillet det så ud tilbage i maj, hvor det skulle være udgivet, og så hvor meget de har proppet på oveni, fordi jeg kunne forestille mig, at de har de der 5 måneder der, dem har de altså udnyttet til det sidste. Der har heller ikke været en day one patch, eller noget som helst med bug fixes. Og det ser vi jo ellers rigtig, rigtig tit, at der er ved nye spil. At med det samme, du sætter den i boksen, jamen så er der en opdatering. Ja. Det synes jeg da er positivt. Så må det jo betyde, at de virkelig har bugtestet. Det må man sige, og jeg synes heller ikke umiddelbart, at jeg har stødt på noget sådan kritisk i spillet. Nej. Hverken missioner, der ikke ville starte, eller ting, der ikke har fungeret. Det har kørt smooth, og det har samlagt skabt en rigtig god spiloplevelse. Det er jeg fuldstændig enig med dig i. Jeg er heller ikke stødt på noget voldsomt. Nej. Jeg oplevede, jeg tror det var i intromissionen, da man skulle ind i vaulten. Uden at give for mange spoilers, men så... I selve spillet, der var der ikke sådan tekster på skabene og på pengeboksene og sådan noget. Men det var der i cutscenen. Ja. Det var lidt ærgerligt. Altså, det er sådan en lille ting. Ja, selvfølgelig. Men efterfølgende, så har du ikke oplevet det store. Nej, overhovedet ikke. Som sagt, så havde vi... købte til Xbox, hvilket forpligter os til, at vi skal installere det på vores harddisk. Eller halvdelen af spillet skal vi installere, fordi Rockstar, de meldte jo ud, at de anbefalede, at man kun installerede installationsskiven. Spillet, det kommer til Xbox på 2 skiver. På en installationsskive og en spilskive.
Og yes, der anbefalede de jo, at man kun installerede installationsskiven for den bedste optimering. Ja. Jeg vil sige, at det var sgu ikke rigtig noget, der rørte mig, det store. Nej. Fordi jeg plejer, de spil, jeg ved, jeg kommer til at spille meget, dem installerer jeg. Ja. Og faktisk, så synes jeg, at installationen gik enormt hurtigt. Jeg tror, måske den tog et kvarter. Ja, og det var omkring 7-8 gigabyte, vi skulle installere. Ja, 7,8, ja. Ja. Og når jeg kigger på nogle af de andre spil, jeg installerer, hvor den ender med at smide 3 GB ind på harddisken eller sådan et eller andet, så kan det godt tage over 20 minutter. Så jeg synes, det var udmærket. Det skete der ikke det store ved. Nej. Jeg var også overrasket, fordi jeg havde tidligere på måneden, der havde jeg spillet Splinter Cell Blacklist, og der skulle man også installere den anden skive. Og jeg tror, det tog 45 minutter at installere 3 GB eller sådan noget. Det var fuldstændig åndssvagt. Så igen, det er også bare sådan vildt lækkert, at Rockstar bare kan gøre, at det går hurtigt og nemt, fordi de godt ved, at nu vil man bare gerne i gang med spillet så hurtigt som muligt. Ja. Det virkede rigtig fint. Ja, så det var lidt om installeringen af spillet på Xbox 360. Ja. En ting, vi også kunne snakke om, det var det med, at der kom apps til smart devices og sådan noget. Det er rigtigt, ja. Det kom dagen inden, det vil så sige mandags, der kom iFruit-appen ud til, ironisk nok, kun Apple-produkter. Ja, det er jeg sgu blevet lidt harm over, så jeg kan nok indrømme. Fordi jeg har en Windows-tablet, og jeg har en Android-telefon. Ja. Så de har bare på ingen måde ramt mig. De har misset dig fuldstændig. Til gengæld så har jeg en iPad mini, og jeg kunne selvfølgelig hente den ned i mandags. Så du har leget med din hund? Så meget jeg nu kunne, fordi lige så snart verden de opdagede, at den var blevet frigivet, så tror jeg, at deres server de døde, så jeg ikke kunne logge ind på den de sidste par dage. Men den halve time, hvor jeg kunne komme ind på den, der synes jeg faktisk, det fungerede meget godt. Okay. Hvis du har en bil stående i din garage for eksempel, så kan du customize den via appen, sådan så du ikke skal starte dit spil op. Sådan, så den ligesom er klar til, når du skal ind i enten singleplayer eller online-delen, når den kommer. Og så har du også en hund i GTA 5, det er der jo ikke blevet lagt skjul på. Og den kan du så også træne med at give nye halsbånd og sådan rigtig opvarte den. Og så er det lidt ligesom de der, kan du huske de der Tamagotchis, man havde, da man var lille? Det der elektroniske dyr, man skulle passe hele tiden. Fodre dem og lege med dem og sådan noget. Ja. Der skal man så huske at slå notifikationer fra på iDevices, fordi ellers er det bare sådan, Chop wants to go, Chop is hungry, feed Chop now. Så det har nok været det største irritationsmoment, det er at skulle passe den skide hund hele tiden. Ja. Og ellers så er der lidt andet forskelligt med, at man kan se sine kontakter, som jeg kan huske, og sådan lidt forskelligt. Men jeg må sige, jeg er godt nok, altså nu nævnte jeg det godt nok lidt før, men jeg er lidt uforstående over for, at man vælger at udgive det til iOS devices først, fordi det er et faldende marked. Android har overhalet iPhones og Windows er også begyndt, især på de asiatiske markeder, at overtage. Lige præcis. Og det ligner måske heller ikke Rockstar kun at lave det til en. Ja, nu har de ikke lavet en app før, men altså de har så også lovning på, at det kommer, men her okay. 3 dage efter, der er det jo stadig ikke kommet. Nej. Jeg tror, hvis jeg skal spå noget, så tror jeg, det kommer ud inden den 1. oktober, når online-delen går i luften, fordi formålet med den her app, det er også, at du kan varetage dine biler og dine personer i online-delen og sådan noget, sådan, så du ikke skal til at starte Xboxen op for at gøre det. Ja, men det er lidt... fordi der kommer meddelelse om, at hvis du har hentet din app, så kan du gøre det her nu, og hvis du har hentet din app, så kan du gøre det her nu. Ja. Det er sådan lidt... jeg har ikke hentet den der app, fordi jeg ikke har noget device, og jeg gider sgu ikke gå ud og købe en iPad, bare for at kunne lege med en hund. Det vil være lidt overkill, ja. Men ja, det er også et nyt tiltag fra dem. De har jo tidligere udgivet deres gamle GTA 3 og GTA Vice City på iOS, blandt andet. Og hvis nok også Android, så vidt jeg husker. Ja,
Ja. Har du prøvet nogle af spillene på... Jeg købte GTA 3, da det var på tilbud her i julen til 7 kroner. Og har lige spillet det sådan et par timer. Det fungerer ellers meget godt. Jeg har... det er så på en iPad mini, siger du, eller hvad? Ja. Jeg har hentet det til en Samsung Galaxy S3. Ja. Og der er jo en stor skærm på, så der burde være plads nok. Men jeg synes godt nok... jeg synes ikke, at det er optimalt. Nej, man kan sige, det er jo, spillet er jo ikke lavet til håndholdte enheder. Nej, lige så snart man skulle til at skyde, så blev jeg bare fuldstændig smadret. Fordi man kunne slet ikke følge med til at nå at skyde de andre og sigte på de andre. Og sådan. Jeg synes, det er en god måde at opleve fortiden på, hvis man kan sige det på den måde. Ja, synes, ja. Ellers så skal man ud og investere i en PlayStation 2 eller den originale Xbox. Og det er rigtigt. Det har man ikke pladsen til. Nej. Hvis vi skal snakke lidt om intromissionen, yeah. Nu skal vi nok lade være at spoil, hvad der sker i missionen, men vi kan jo godt afsløre, at det er ligesom det, at historien den bliver lagt på plads. Jeg kan sige så meget, at der bliver skudt nogle betjente. Så det tror jeg ikke, jeg har spoilet for meget. Du får en rigtig god introduktion til dine controls, hvordan du, både hvordan du løber, skyder og kører i spillet. Og så får du også, hvad skal man sige, et indtryk af, hvor flot spillet er, selvom introvisionen ikke foregår i Los Santos. Nej, jeg synes også, det var rigtig fint, at den foregik et helt andet sted. Ja, og andre omgivelser. Ja. Og så at det ikke er, hvad skal man sige, det er ikke bare er ligesom alle de andre introvisioner i GTA. I GTA 4, jamen der startede du jo bare, hvad skal man sige... Ja, med at køre rundt med Roman. Man skulle køre hen til hans taxifirma. Ja, at du var lige i 4, der var du lige ankommet til Liberty City, og ja, du var flygtet fra Rusland, eller hvad det var. Så ville du starte på en frisk. Det var sådan lidt for typisk, måske. Og lidt for klichéagtigt med ham. Det er russeren, der vil hen og have den amerikanske drøm. Der er i hvert fald ikke gjort særlig meget ud af det. Nej. Altså, men det var bare ret meget kom i gang. Ja, og det må man sige, det har de lavet ret meget om på i intromission til GTA 5. Jeg tabte underkæben, da døren den blev sparket op, både grafikmæssigt og også lydmæssigt. Jeg synes, det var det, de havde min opmærksomhed 100% fra det øjeblik af. Ja. At jeg så failer ved at skyde nogen, jeg ikke må skyde, det som det må være. Så jeg måtte prøve pænt igen. Det var ikke så heldigt, Søren. Nej, sådan er det jo. Og så synes jeg også, man kunne mærke på intromissionen, at Rockstar jo gerne vil... De vil ikke, hvad skal man sige, lave en ny form for GTA, men de vil gerne forbedre den. Til trods for, at det troede man ikke, de kunne, vel? Men, nej. Men de har virkelig, virkelig løftet standarden. Det må man sige. Fra starten, både med intromissionen, men også generelt med spillet. Og det kommer vi selvfølgelig også nærmere ind på. Men hvad var dit førstehåndsindtryk? Det umiddelbare førstehåndsindtryk, Jeppe, af spillet, lige da du startede altså, der sad jeg jo klokken 1 om natten og var kommet hjem fra det der event og havde installeret den og siddet og kigget på mit spændende blueprint-kort og tippet. Fordi det var jeg var fandme spændt. Og når man er det, så kan det også godt ende med, at så bliver man skuffet. Så bliver man nemmere skuffet, end hvis man ikke har nogen forventninger i hvert fald. Det er jo det. Og jeg blev ikke skuffet. Nej. Det var simpelthen en mega fed oplevelse at sætte det i og så opleve en forsmag på, hvordan missionerne de måske kommer til at være senere i spillet. Og så lære sin karakter at kende. Ja. Og lære at skyde og lære at løbe og alle de her små ting, som er sådan basics. Og det fungerede rigtig, rigtig godt. Og så da den var overstået, så sad jeg med kæben nede på bordet og tænkte, okay. Det bliver godt det her. Ja, lige præcis. Det bliver godt det her. Ja, fordi jeg må indrømme,
hvor end jeg så meget glædede mig til GTA 5, så frygtede jeg det også helt vildt. Fordi tænk nu, hvis det skuffede. Tænk nu, hvis det bare blev en fiasko. Fordi de skulle ikke, man skulle ikke fælde meget ben for dem, før at hele spillet det ville falde. Fordi der har ikke været større forventninger til et spil i år end det. Nej, det har der ikke. Altså, vi kender jo alle sammen Duke Nukem Forever, ikke? Jo, det er et glimrende eksempel. Eller Brink, som også havde store forventninger. Som begge to fejlede katastrofalt. Ja. Altså ikke nødvendigvis dårlige spil, men heller ikke gode, fantastiske spil. Og den slet ikke forventningen værd. Nej. Og det var måske det, man frygtede, fordi GTA, det har fulgt en helt, det har i hvert fald fulgt mig hele livet. Ja. Lige fra 1'eren, som jeg spillede på min PlayStation 1. Og så op til nu. Og så er det jo et eller andet sted en dum ting at frygte, at det skulle blive en fiasko, fordi de har jo leveret varen indtil nu. Det har de i hvert fald. Men der var jo en række nye tiltag, blandt andet det her med special abilities og det her med at skifte mellem folk. Ja. Og det er jo sådan noget, der kan... Det er sådan noget, der kan frygte, eller sætte frygt i ens sind, fordi at, nej, nu skal de ikke gå hen og lave hele opskriften om, jo den har fungeret indtil videre, som den var. Ja. Men the ones that make you and the ones that break you. For at citere et andet GTA-spil. Ja. Men det er altså grafik og gameplay-mæssigt. Grafikken, der er det jo ikke det er begrænset, hvor meget man kan gøre mere ved det, end man kunne ved GTA 4, fordi det er jo samme system, og vi er ligesom i slutfasen på det her system. Ja, Xbox siger 3 år endnu. Det er den samme grafikmotor, de bruger, som hedder Rage, og det er på en 8 år gammel maskine. Ja, og jeg synes godt, at man nogle steder kan se de begrænsninger, der er, men samtidig så synes jeg også, at det er meget pænere end GTA 4 var. Der er flere farver i, det kan jo så være en ting, der gør noget, men jeg synes også, det virker mere poleret. Ja. Også med frame drops og sådan noget. Og med hvornår ting de popper op, og hvor lang view distance der er. Ja, draw distance, hvor langt du kan se ud i verden. Ja, lige præcis. Ja. Jeg tror også, at det har meget at gøre med, at det her spil det er udviklet til konsol, og det er ment til at blive spillet på en konsol. Det vil sige, at de har givet den 110% af, hvad begge konsoller kunne trække. Ja. Og de har ikke skulle tage hensyn til en PC-release. I hvert fald ikke, hvad vi ved af jo. Nej. Men det har de jo gjort mange gange med, at så kommer PC et halvt eller et helt år efter. Med nogle af deres spil, ja. Ja. Red Dead Redemption har vi stadig ikke set på PC endnu jo. Så, nej. Og et eller andet sted, så sidder vi jo som to konsol-fanboys og håber på, at det forbliver eksklusivt. For så det er ren underholdning at sidde og se PC-eliten sidde og whine over, at det er ikke kommet endnu, og nu bliver vi nødt til at købe en konsol, hvis vi vil spille det. Ja. Altså, det er GTA 4, det kom jo til PC også. Ja. Og der kom jo så en tilføjelse til PC, en gratis tilføjelse, hvor man kunne optage noget af det, man lige havde sket. Altså noget playback. Spole lidt tilbage og så optage det, hvis man havde lavet et vildt hop eller sådan noget i den stil, eller klare en mission godt. Jeps. Og det er en utrolig fed mulighed på PC, og det kunne da også have været sjovt på Xbox. Ja, så tror jeg bare, vi skal vente på Xbox One kommer, for jeg tror ikke Xbox 360 kan klare det. Nej, det kan godt være. Det er nok mest alt det, der forhindrer mig at gøre det. Ja. Og så vil jeg også lige nævne, at jeg sidder og laver 3D i min fritid jo. Og jeg vil sige, den måde, de har skidt spillet textures på, kvaliteten af det, det er over min forstand. Jeg kan ikke fatte, at Xboxen den kan levere logoer og motiver på t-shirts og sådan noget, der står så sindssygt skarpt, som det gør. Det imponerer mig altså gang på gang. Ja. Noget af det, vi altid ser i computerspil, det er jo, at hvis der står en tekst et eller andet sted, og det ikke er kæmpe store billboards, så er det jo fuldstændig ulæseligt. Ja, så er det tværet fuldstændig ud, fordi at det skal ikke tage alt for meget
kraft fra konsol eller PC'en. Og så især også, at det står så skarpt selv på, hvad skal man sige, ligegyldige ting, som man måske ikke ville kigge nærmere på. Ja. Men det er det, Rockstar også er god til, det er de der små detaljer der. Gameplay-mæssigt. Der har været noget ramaskrig omkring om styringen nu er noget møje i bilerne, fordi den er meget anderledes end en 4'eren i hvert fald. De har optimeret det rigtig meget. Jeg ved ikke, hvordan man skal sammenligne det med i GTA 4, hvis du kørte hurtigt og sådan, så blev din, hvis du bare drejede en lille smule, så kunne du ikke styre bilen, så var det lidt ligesom en fjeder på hjul nærmest. Ja, så skal man krydse fingre og så håbe for det bedste. Lige præcis. Og det synes jeg, de har gjort bedre her i GTA. Jeg synes stadig, jeg kan mærke det en smule, men det er mere passende nu, end det var i 4'eren. Det er jeg helt enig med dig i. En ting, de har gjort ved bilerne, det er også, at man i meget større grad kan styre dem i luften. Så man kan dreje bilen til højre og til venstre, op og ned med snuderne. Du kan kringe den, som man siger. Ja. Og det skal man lige vende sig til, så man ikke bare smadrer ind i et eller andet ved en fejl. Ja. Men egentlig synes jeg, det er en meget god idé, fordi man så måske i større stil kan lande nogle jumps og sådan noget, som ellers bare var gået katastrofalt. Og hvis du endelig skulle lande på taget, så har de også inkluderet det, at du kan vende bilen om, selvom den ligger på taget. Nogle gange kan man. Nogle gange. Jeg har oplevet et par gange, hvor man ikke kunne. Okay. Men det er også et meget fint tiltag. Ja, fordi det var man måske også lidt træt af, at man havde fundet verdens fedeste bil, og så havde man den for mit tilfælde i 2 minutter, og så var den ikke til noget mere, fordi at den var rullet om på taget. Ja. Og så ved man jo godt, at i GTA, jamen, så hvis den ruller om på taget, jamen, så springer den i luften i løbet af kort tid. Det er ikke tilfældet i GTA 5, heldigvis. Nej. Så det var et rigtig godt tiltag. Det var det i hvert fald. Angående en anden gameplay ting, det er jo at skyde. Og der er jo det her med assisted aim, at den så, når man sigter, så låser den fast på et target. Og så kan man ændre det lidt ud fra det. Det har vi jo set tidligere i GTA-spillene, og det har også fungeret rigtig godt. Og jeg synes stadigvæk, det fungerer rigtig godt. Det gør det. Også det, at man kan, at når du har sat sigtet på en og holder target fast, så kan du skifte imellem de forskellige. Jeg swap, så du lynhurtigt kan nedlægge 10 mennesker, hvis du vil det. Yes. Og så er der jo en ting angående våben. Ja. Våbenhjulet. Ja, det er rigtigt. At man kan have, du kan jo have lige så mange våben, som der er i spillet på dig. Og du kan godt have 4 forskellige shotguns, og så swappe imellem dem. Det vidste jeg faktisk ikke, man kunne. Det kan du godt. Okay. Så du kan også både have, nu ligger sticky bombs og granater og... det bliver godt, Jeppe. Og benzindunke, de ligger under den samme kategori, og dem kan du også godt skifte imellem. og jeg har så ikke selv oplevet det endnu, men du kan også både have en minigun og en rocket launcher på samme tid, selvom de også er under samme kategori. Man kan være fuldt udrustet nøjagtigt, som man vil. Lige præcis. Fedt. Ja, så vidt jeg ved, så er det noget, de har genbrugt fra Max Payne 3. Ikke at jeg har prøvet det. Nej, jeg har det faktisk stående, men jeg har ikke kommet i gang med det endnu. Rockstars titler, de er altid sådan lidt, okay, så afsætter vi hele dagen til at begynde på det her spil. Hele dagen? Ja, fordi det Rockstar laver ikke små spil. Hele ugen, Søren. Hele ugen. Ja, men nu tænker jeg bare lige for ridset i det yderste lag, så afsætter vi hele dagen til det. Ja. Så kan vi altid følge op på det senere. Men ja. Så er det jo også sådan, at i modsætning til alle andre GTA-spil, så har vi nu 3 hovedpersoner. Ja. I main story. Og 3 spændende personer. Ja, for pokker, med 3 meget vidt forskellige personligheder. Fordi hvis vi kigger på en fyr som Nico, altså så er det sgu begrænset. Fra GTA 4. Ja, hvad der var af historie i ham. Ja, der var sådan en meget stereotyp russisk med ham der fætteren Roman og alt det der. Ja,
Og det samme med de andre, vi så i GTA 4-serien. Hvad hedder han? Ham fra Ballad of Gay Tony, og ham fra Lost in the Damned. Ja. Jeg tror, han hedder Johnny i Lost in the Damned. Ja, det skal nok passe. Altså, man skal ikke rise meget i lakken, før man finder ud af, så er der heller ikke mere historie i det, end det. Nej. Hvor jeg synes, det er noget dybere her. Og det er jo også en ny ting, fordi der har jo ikke været meget historie i karaktererne i GTA nogensinde. Nej, der har været meget god historie, men figurerne, man har ikke rigtig taget dem til sig. Nej, i GTA 3, der kunne han jo ikke engang snakke. Det var klogt. Ja, klogt. Og så var der Vice City med Tommy Vercetti. Ja, der var måske lidt mere historie, men der var også hele det her med at købe virksomheder og huse og ejendom. Ja. Og San Andreas, der var det CJ. Og det var også, ja. Men ham lærte man også at kende lidt mere. Ja, det er rigtigt. Men ja, vi har tre hovedpersoner, og vi har den første, man kommer til at møde i spillet, efter du har gennemført intromission, det er Franklin. Yes. Som arbejder Rune Street hos, gangster. Ja, veteran, tror jeg, man kan sige. Det er nok, hvad skal man sige, hvis man skal sammenligne med nogen fra de tidligere serier, så er det ham, der er tættest på CJ. Ja. Fra San Andreas. Men sådan lidt på vej ud af bandelivet. Han gider det sgu ikke rigtigt. Nej, han bor hos sin tante, og har vist nok et fast arbejde hos en bilforhandler. Ja, så det kan jeg huske. Med at repossesse biler. Til folk, der ikke har betalt. Og så kan man så kan man snakke om legitimitetsgraden, og det eller om... at han er god til at følge ordre, i hvert fald. Det må man sige. Han får en god løn for det, sikkert. Ja. Og så har vi Michael, som er, hvad skal man kalde det, veteranen i spillet. Ja. Han, uden at skulle spoil alt for meget, så kender han Nico, ved vi. Ja, det bliver lige kort nævnt i en mission. Ja, blandt andet. Og spørger også lidt ind til, hvad han går og laver nu, og sådan, eller hvad der er sket med ham og sådan. Det er også meget sjovt, ligesom at få en crossover mellem spillene. Ja. Og han har slået sig ned i Los Santos med sin kone Amanda og sine to børn. Ja. Og han prøver lidt at få en normal hverdag efter sin han prøver at lægge en kriminel fortid bag sig og prøver at starte på en frisk og få en normal hverdag. Og røvkeder sig. Fuldstændig. Det er ikke særlig sjovt. Og så til sidst så har vi Trevor, som er... Jeg ved ikke, hvad man skal sammenligne ham med. Han er lidt for sig selv. Han er fuldstændig for sig selv. Vi har aldrig set nogen ligesom ham. Så skal det være en bi-karakter eller sådan et eller andet. Ja, jeg kan ikke komme i tanke om nogen, der lige står klart for mig i hvert fald. Og jeg tror, jeg læste en artikel fra Politiken, der beskrev ham som stjernepsykopat. Og selvom de måske mente det nedsættende, så vil jeg godt tage den med mig, fordi det er han sgu. Men det er også det, der gør, at han gror på en. Ja. Han er underholdende. Det har trioen også behov for, kan man sige. De har behov for en, der er syge ude. Ja. Det er ligesom, fordi ellers så ville missionerne nok også gå hen og blive kedelige. Uden at vi har spillet igennem, så tror jeg, at det er ham, der kommer med nogle åndssvage vilde idéer, som du så som spiller skal leve ud. Og derfor så synes jeg også, at det er spændende, at han er blevet introduceret senere. Altså, man skal alligevel lige nå at spille nogle timer, før han kommer. Ja, og så den måde, han bliver introduceret på, det skal vi selvfølgelig ikke spoile, men... Nej. Men det er ikke bare sådan, så nu er du som Trevor, og sådan er det. Det er sådan, det er en flydende overgang imellem de tre personer. Det er og uden at sige for meget, så involverer det også en karakter fra GTA 4-universet. Det er rigtigt, ja. Forhåbentlig så kommer vi til at se nogle stykker af dem, kunne jeg forestille mig. Det kunne være spændende, hvis vi gjorde i hvert fald. Ja, eventuelt også nogen fra det gamle San Andreas. Ja. Og mig og Jeppe, vi snakkede faktisk også om, inden vi startede podcastet, at Trevor nok var ham, vi havde taget mest til os. Ja. Uden at skulle tale negativt på nogen måde om nogle af de andre, så Trevor, han er sgu nok vores yndling lige nu i hvert fald. Det er han. Og
Men nu hvor vi lige kort har introduceret de tre, så kan vi også lige snakke om deres special abilities. Det må du heller tage, for jeg er ikke, 100% på dem endnu. Okay. Men Franklin, han er, han er god til at køre biler, og mens han kører biler, så kan han sænke tiden og øge sin handling, så han bedre kan tage de skarpe og svære sving og sådan noget i den stil. Og de store hop og sådan noget også. Ja. Det har man også haft behov for i spillet. Jeg har i hvert fald. Og så er der Michael, der også kan gøre tiden langsommere, men det er i forbindelse med at skyde folk. Og det har jeg ikke brugt så meget endnu. Nej, man, men jeg tror også, ja. Ja. Og det har ikke været nødvendigt. Og så er der Trevor, som nærmest skal blive skadet uimodståelig i en kort periode, når man aktiverer hans special ability. Ja. Og det er meget, meget, meget anvendeligt, fordi nogle gange, hvis man ikke skynder sig bag cover, eller hvis man ikke bliver bag cover længe nok, så bliver man bare peberet fuld af bly og dør bare nærmest instantant. Det er meget sårbar, i hvert fald lige i starten af spillet. Ja, det ved jeg heller ikke, om det ændrer sig. Det vil jo være spændende at se. Det kan man håbe på, fordi vi har jo de her, hvad skal man sige, egenskaber med shooting skills, driving skills og så videre. Og jeg kunne forestille mig, at de måske i hvert fald kan blive lidt mere hårdhudet med tiden. Ja. Og ellers har man selvfølgelig altid muligheden for at købe skudsikker vest i ammunition. Det er rigtigt. Men jeg synes, det er et spændende tiltag. Det er det. At de har været deres forser. Ja. Og emissionerne er jeg sikker på, at det også vil vise sig som noget brugbart. Ja. Jeg kan huske i San Andreas, jamen så havde man CJ, og så maxede man bare alle hans stats, og så var han bare super sej til alt i verden. Han var super buff. Ja. Ja. Og hvor her, der behøver man måske ikke at sidde og grinde de forskellige skills, man kan skifte lidt imellem de forskellige karakterer i stedet for. Ja, og der, de forklarer os ret godt, hvis du gerne vil kunne løbe hurtigere længere tid, jamen, så skal du gøre det her. Men hvis du vil være bedre til at flyve, jamen, så anbefaler vi, at du tager ind på flyveskolen. Ja. Så det er ikke svært at blive bedre til ens abilities. Og hvis du vil være god til at køre, så skal du bare køre rigtig, rigtig hurtigt. Ja. Og være lige ved at ramme noget, men ikke gøre det. Jeps. Og så har vi også det punkt, der hedder skift mellem dem, som du vil. Hvor man kan skifte imellem de tre hovedpersoner. Lige så snart Trevor selvfølgelig er blevet låst op, så kan man også skifte imellem ham. Ja. Og det kan bruges i forskellige situationer, både i missionerne, men også bare i free roam. Hvis du siger, nu vil jeg gerne have en mission som Trevor, så skifter du til Trevor. Og så kører du hen på kortet, hvor Trevor har aktivitet. Ja, og det fungerer fuldstændig ligesom man så i videoerne med, at så zoomer den ud og zoomer ind igen på personen. Ja, og der har... Og det ser sgu rigtig lækkert ud, og en god detalje, synes jeg. I stedet for, at den bare hopper over til en loading screen, og så er man lige pludselig ved ham. Det var også det, jeg skulle til at sige. Det har de kamufleret ret godt, det der med, at den loader. Ja. Og det har man også kunne... Det opdagede jeg sådan lidt, fordi så skiftede jeg til Franklin på et tidspunkt, og han stod oppe i bjergene, hvor der ikke er særlig meget grafik, der skal loades, og så loadede den lige pludselig et par sekunder hurtigere, kunne jeg mærke. Så det er en meget fed feature, at de har kamufleret loading screen som den. Ja, det er det. Og ellers så er der jo ikke særlig meget ventetid i spillet generelt. Nej, der er jo ikke sådan en område, når du går ind i et hus, at så skal den lige load det, eller sådan noget i den stil. Nej. Og det er rigtig lækkert. Ja, det kører ligesom i, når spillet har jo ligesom startet op og loadet, jamen så er du sådan set klar. Ja. Og det gør det sådan set også, det vil jeg også lige nævne, det gør det ret hurtigt. I hvert fald på Xbox, nu skal jeg ikke kunne sige med PlayStation 3, men du kommer ret hurtigt ind i spillet. Ja, det gør man. Når man tænker på, hvor meget der egentlig skal loades. Angående det, så har vi jo set i stor stil i de tidligere GTA-spil, at så er der et område, der er låst. Og man ligesom skal komme videre. Og så vidt jeg har opdaget indtil videre, når jeg sådan har free roamet og fløjet rundt og sådan noget, altså så er de ikke så glade for, hvis du tager ind til lufthavnen, men ellers så kan du sgu gøre lige, hvad du har lyst til.
Militærbasen er de heller ikke så glade for, kan jeg så huske at nævne. At hvad? Militærbasen. Den skal man heller ikke flyve henover. Nej, okay. Det er ikke godt. Men ja, i de tidligere spil, der har jo været nogle... Der har banen, den har bestået af en række øer, sammensat af brugere, og de her brugere, dem skulle du så låse op ved hjælp af at spille historien længere og længere frem. Ja. Og hvis du prøvede at overskride de her usynlige barriere, eller hvad du skal kalde dem, så kom stridserne efter dig. Ja, militær og alt muligt. Ja, ja. Sådan er det ikke i GTA 5. Der er hele kortet sådan set låst op på forhånd, men det er ikke synligt hele kortet. Nej. Skal selv ud og explore for at se de forskellige steder i kortet. Lige præcis. Det er da også lidt spændende. Ja, jeg kan så sige, jeg tror jeg har sættet, jeg ved ikke, 15 timer eller sådan noget, og jeg har sådan lige fået låst lidt af hvad skal man sige, landsiden op af Blaine County. Lige præcis. Der har jeg fået låst en smule op, men stadig ikke det hele. Nej. Så jeg glæder mig til at se. Jeg kunne forestille mig, at når du har spillet story igennem, så er det hele blevet låst op, og så har du været over det hele. Det ved jeg ikke, det kan gå an. Det er jeg ikke sikker på. Jeg tror stadigvæk, der er hjørner og sådan noget. Altså, selve byerne tror jeg da, at man alle sammen har været i. Ja. Men jeg tror stadigvæk, der er hjørner af kortet, som man ikke har været i. Det må vi se på. Men vi kan også snakke om sådan nogle små elementer, vi har spillet. Der er de her random events, som ændrer sig fra dag til dag. Ja. Og det kan være nogle forskellige ting. Det kan være, at der er en dame, der har fået stjålet sin taske, og så hjælper man med at skaffe den. Og så har man så valget mellem, om man vil aflevere den igen, eller om man bare selv vil beholde pengene. Ja, hvis du beholder pengene, eller hvis du afleverer den, så er det måske ikke muligt at få en findeløn eller en belønning eller et eller andet. Ja. Men jeg ved ikke, om der sådan på nogen måde er sådan moralske konsekvenser senere, eller om det bare er ren Nej, det tror jeg faktisk ikke. Fordi jeg har afleveret alle gange, og jeg har ikke oplevet, at jeg får noget ud af det. Så får man 10% af det beløb, man ellers ville have haft. Ja, hvis det er penge, du leverer tilbage. Jeg har prøvet at skulle fange en cykeltyv og levere cyklen tilbage, og der fik jeg bare en venlig bemærkning. Ja. Det er også lidt svært at få 10% af en cykel. Hvad vil du så have? Fordækket eller hvad? Ringklokken. Og så kommer Michael, det var Michael, jeg gennemførte det med, så kommer han med den der kække bemærkning med at sige, at det er et eller andet sted underligt at lave noget, udføre en god tjeneste for andre. Det har han ikke prøvet før. Men en anden af de der random events, det er en pengetransporter. Den har du oplevet, den har jeg endnu ikke oplevet. Nej, jeg har oplevet den to gange nu. Og første gang, der havde jeg ikke nogen sticky bombs på mig, så jeg kunne simpelthen ikke få den op. Jeg brugte en halv time på at prøve at smadre den. Og, det er pengetransporten, du ikke kunne få op. Ja, pengetransporten. Og det ville bare ikke lykkes. Så anden gang her i dag, der har jeg prøvet med en sticky bomb, og det var super simpelt. Politiet kom godt nok efter mig. Men det er vel, hvad man kan forvente, når der kommer en eksplosion. Men jeg var lidt skuffet over udbyttet, fordi jeg fik $3,800 ud af det. Det var ikke det vilde. Nej, det synes jeg måske er lidt at have en pengetransporter. Men jeg kan da også godt forstå, at spillet ikke bare lige på den måde kan give dig $1,000,000 eller sådan noget i den stil. Ja, fordi så ville det hurtigt være overstået med at købe ejendom og så videre. Ja, en anden random event, jeg har oplevet, uden at komme med for mange af dem, fordi at man skal også selv have noget morskab ud af det. Det var ude i Blaine County, at der er en dame, der bliver holdt nede på jorden af en nøgenmand, og der er en anden nøgenmand, der står og kigger på ham. Det var ikke Trevor? Nej, det var ikke Trevor. Men der er sådan nogle små, sjove, skæve ting ved det her spil, når man free roamer. En anden ting, det er jo, at man kan også tage på stripklub. Ja. Noget, vi begge to har prøvet. Ja, og Søren han var så god, at han blev smidt ud, fordi han ikke kunne holde fingrene for sig selv hele tiden. Ja. Så måtte man på porten. Og jeg valgte så bare at rose stripperen rigtig meget for hendes attributter, og fortælle hende, hvor sød og dejlig hun var, og så endte det med, at hun spurgte, om jeg ville med hende hjem. Det kan man ikke sige nej til, vel? Nej, det kunne Jeppe i hvert fald ikke sige nej til. Nej. Og så
Det fungerer ligesom i GTA 4 med, at man ikke ser noget, man hører bare deres stemmer. Så efterfølgende, så får man en sms måske. Jeg fik en MMS, hvor der stod, can't wait for you to come again. Og come, det var ikke skrevet som i kom her. Nej, det er C-U-M. Ja, ja. Var det skrevet som. Og så var der et lille billede med hendes breastesses. Og det synes jeg, der er meget sjovt. Det er rigtig fint detaljer, til trods for, at... nu vi også har snakket om grafikken og sådan noget, så kiggede jeg sådan lidt på det der billede, og så tænkte jeg, er det et rigtigt billede, de har taget og så lagt ind, eller hvad? Fordi det lignede virkelig, at det var rigtigt. Ja. Men det var det... Jeg er i hvert fald kommet frem til, at det var det nok ikke. Nej. Der er nok copyright på bryster. Det kunne I forestille mig. Jeg tror nu, det er billigere at skaffe et billede af brystet, end det er at skulle sætte en grafiker til at lave et par bryster. Altså, uden der hyrede mig. Jeg kan høre, at du ikke har været nede i Esbjergs byliv. Ja, jeg har været i Esbjerg en gang. Nå. Men ja, jeg tror aldrig, at du slipper for at lave småting, hvis man kan sige det på den måde. Der er altid noget at lave, selv når spillet er slut, hvis man kan kalde det det. Ja. En anden ting, som du gerne ville nævne, det var det med kameraet, og når du kørte bil. Ja, i GTA 4, der var det sådan, at hver gang jeg kørte bil, så sad jeg hele tiden med ride-stikken og justerede kamerahøjden lidt højere, end den var. Fordi jeg bedre kunne lide at se det sådan lidt højere opfra. Ja. Og det var da lidt et irritationsmoment, men det blev bare sådan en refleks til sidst, som man ikke tænkte over. Og så sad jeg og cyklede igennem indstillingerne her i GTA 5, og så viste det sig, at man rent faktisk kan sætte kamerahøjden højere på bilen. Ja, permanent. Du kan i princippet justere vægten af det kamera, der følger en. Og det synes jeg er rigtig, rigtig positivt. At man har lidt mere frihed til, hvor kameraet er. Ja, så hvis du vælger, at kameraet skal være let, jamen så kører det længere opad, så vidt jeg ved. Og hvis det skal være et tungt kamera, jamen så holder det sig lidt længere ned. Ja. Og det er jo en lille ting, men det er sådan nogle detaljer, jeg tror, de har kigget rigtig, rigtig meget på. Ja, og det er også en af de ting, de vinder på hos os som spillere. Det er, at man kan udforske de der små ting. Jeg havde også en anden ting, jeg ville nævne, det var, at hvis du får fat i en bil, en cabriolet, gerne i nyere model, så har du faktisk muligheden for at slå taget ned på den og op på den igen. Ja. Og så har de taget det der realistiske træk med, at du kan ikke køre den op, hvis du kører for hurtigt. Du skal køre en sådan relativt langsom, hvis den skal køres op eller holde helt stille. Ja. Du behøver dog ikke selv træde ud af bilen. Nej. Og folde den ud og ind. Heller ikke det. Men også bare, og så også bare det der med, at de for hver af de forskellige bilmodeller, der kan, jamen der er forskellige tage på, sådan, så det ikke bare er det samme animation og det samme tag, der kører på. Det er ret lækkert lavet. Ja. En anden lille ting, det er minimappet. Som er blevet firkantet. Ja. Skal lige siges. Det har vi ikke prøvet før. Når du bare går rundt på gaden, så er det bare helt almindelig top-down. Ja. Men når man kører rundt i bil, så måske lidt som man kender det fra en GPS, så er det som om, at kameraet lægger sig lidt ned, og man ser det... Man kan se lidt længere. Du får et perspektiv på det, kan man sige. Ja, og det fungerer egentlig rigtig godt, synes jeg. Det gør det også, ja. Vi er ved at løbe tør for tid, Jeppe, så de sidste, de skal gå lidt stærkt. Okay, men så er der det her med missionsratings. Vi har omkring 5 minutter tilbage. Ja, så skynder vi os. Der var det her. I Ballad of Gay Tony, der blev vi introduceret, det er den sidste DLC, der kom til GTA 4, der blev vi introduceret for, at der var ratings på missionerne. Mm. Og der var nogle forskellige checks, man skulle opfylde i løbet af en mission for at få 100% og med 100% en guldmedalje. Det er igen
i spillet her. Og det, det der er spændende og giver dig noget replay value. Men jeg synes godt nok også, at nogle af punkterne, det er ikke sådan noget, man klarer i første omgang. Nej, og de er heller ikke godt beskrevet. Ikke fordi det er en dårlig ting, men nej, det gør bare... der er lidt en komisk tekst på mange af dem. Men så kan man godt stå sådan lidt uforstående, men hvad er det så helt præcist? Ja. Og så er man nok tvunget lidt til at gå på internettet. Det er det, og jeg har en YouTube-kanal. Eller jeg har den ikke, men jeg følger en YouTube-kanal, som jeg er subscribet på. Og den smider vi lige ned i beskrivelsen, fordi de laver rigtig gode videoer. De har også begyndt at lave GTA 5-serier med, hvordan du gennemfører dem alle sammen til en guldmedalje. Ja. Men den smider vi ned i beskrivelsen af den her video. Yes. Så har vi skrevet weed på listen. Du har skrevet weed på listen. Okay. Og det er fordi, at man, man har det valg, at man kan ryge has. Man kan sågar sidde hjemme i sin lejlighed og så ryge en bong. Fed. Og det har jeg prøvet som Franklin. Og så hygger han sig lidt med det og smågriner af sig selv og går lidt fjollet. Og vi har tidligere prøvet, at man kan drikke alkohol og vælte rundt af det og sådan. Altså, det er jo lige at tage den et skridt videre. At man kan blive påvirket også. Men jeg synes ikke, jeg har hørt sådan nogen, der kontrovers om det, at man kan det. Der har været en lille smule, men det har været før spillet kom. Ja, fra publikummet, hvis man kan sige det sådan. Ja. Ja. Men jeg tror også, det er fordi, du har valget. Du bliver ikke tvunget til at gøre det. Nej, det er rigtigt. Og jeg tror, det er derfor, det ikke er blevet større end det er. Ja. Så har du et punkt, der hedder Trevor's penis dealer. Ja, det har jeg. Og det er det her med at lægge mærke til de små detaljer i cutscenes og sådan noget. Og der er så mange små, sjove ting, der er gemt, som man lige skal holde. Ikke fordi, at jeg siger, at Trevor Stiller er lige lidt sjov, men der er sådan nogle små detaljer, som man hele tiden skal holde øje med, og det er det, der gør det her spil så specielt og så sjovt. Og der var Trevor Stiller en af de ting, der fik mig til at tænke på det. Ja. Det er måske også en af de ting, vi skal fremhæve rigtig meget, det er spillet, det har fået humor. Fuldstændig. GTA 4, det tog sig selv meget seriøst. Det synes jeg ret mange af spillene har gjort i tidens løb, fordi det har været det her gangstermiljø, hvor det var meget seriøst, ikke? Ja. Men her der er de sådan gået, det er stadig seriøst, men humoren i den er mere, hvad skal man kalde det, folkelig, mere forståelig. Og så er der selvfølgelig både pik- og patter-humor og... og mere indirekte, hvor blandt andet Facebook bliver gjort til grin indirekte. Ja, Life Invader. Og Steve Jobs bliver også nævnt, hvis man kan sige det sådan. Han bliver i hvert fald beskrevet som en messias. Ja, og ikke at jeg er kommet til det endnu, men Scientology bliver også gjort lidt til en laughingstock. Ja. Og hipster og hvad der ellers er, altså nutidens trends i princippet. Ja, det har GTA altid været gode til. Og så tage et billede af nu, og så... Instagram også, for lige at nævne en mere. Ja, Snapmatic. Ja, lige præcis. men en anden ting, som jeg også synes er en stor ting, der er kommet tilbage til GTA-serien, det er Rampages. Så vidt jeg husker sidst, man så det, så var det tilbage i Vice City. Og Rampages, det er jo, at så inden for et kort stykke tid, så skal man nå at dræbe så og så mange med et præcist våben, eller nå at køre så og så mange ned og sådan noget. Jeg har nået, og det er Trevor, man gør det med. Sjovt nok. Og jeg har nået at tage tre med ham. Og det er sgu meget underholdende og udfordrende. Og her er der også guldmedaljer, sådan noget med, at man skal opnå et vis antal headshots, og man skal nå at dræbe et vis antal personer, og nå at ødelægge et vis antal biler. Ja. Og det synes jeg er noget af det, der giver det her mere genspilningsværdi, at man også lige skal have det med, at det ikke bare er missionerne, men at der er sådan nogle små ting med. Ja. Og man kan sige, det kræver ikke vildt meget af Rockstar at proppe så meget ekstra indhold ind i spillet.
fordi det er jo, det er, hvad skal man sige, små hygge- og sidemissioner, du kan sidde og lave, ikke? Men det giver alligevel flere timers underholdning. Det gør det en helt anden oplevelse. En helhedsoplevelse. Ja, fordi man kan sige, selve historien og sådan, den ligger ikke op til, at du skal gå amok. I hvert fald ikke endnu. Det vi har prøvet, men så er det godt, at der findes sådan noget som Rampage, hvor du ligesom kan afreagere lidt. Slå dig lidt mere løs. Ja. Og det var faktisk, hvad vi havde at sige om GTA 5 single player og umiddelbare indtryk. Nu har vi sat en time af til det her, og nu har vi simpelthen ikke tid til at snakke mere om GTA 5, fordi nu er vi nødt til at spille mere GTA 5. Ja, men vi har dog to punkter endnu på listen, som vi lige vil huske at nævne. Bare sådan kort. Og jeg tror lige, at jeg tager dem i omvendt rækkefølge, fordi GTA det kommer med en online del, som ikke er låst op endnu. Fordi Rockstar de har de intentioner med, at man skal spille singleplayer-delen, inden man spiller multiplayer-delen. For jeg vil gå ud fra, at de har brugt rigtig, rigtig meget tid på den. Ja. Så derfor bliver multiplayer-delen bliver først låst op her den 1. oktober. Så man har tid til at spille story mission igennem, forhåbentlig. Og det ser rigtig, rigtig godt ud af det, vi har set. Vi har faktisk kun set en trailer fra det. Men det kunne godt ligne, at hvad skal man sige, singleplayeren det bliver ført videre bare med dine venner. Ja. Så du er lidt ligesom på egen hånd og selv bestemmer, hvad skal der nu ske, efter historien den er afsluttet. Det ser rigtig, rigtig spændende ud, men der er lidt... Der er ikke særlig meget forståelse for, at de venter så lang tid med at åbne op for det. Jeg vil så sige, at jeg har fuld forståelse for det, fordi jeg vil virkelig føle, at jeg havde gået glip af noget, hvis ikke jeg var startet på singleplayeren først. Det er klart, men der er også forskel på for eksempel en uge, og så de to uger, som det reelt er. Det er rigtigt, ja. Fordi der sidder allerede folk nu, der har spillet hele historien igennem, og egentlig bare gerne vil ind og spille det sammen med deres venner, og så skal de vente i mere end en uge endnu. Det er rigtigt, ja. Men så kan man sige, så kunne de jo bruge den tid på måske at opbygge en formue, så de kunne få nogle lækre biler og sådan lidt forskelligt, så de kunne tage sig med sig ind i multiplayeren. Fordi de to ting, de hænger ret godt sammen, så vidt jeg husker. Okay. Ligesom at du... Nu skal jeg passe på med, hvad jeg siger. Det er noget med, at den formue, du har i singleplayer-delen, den kan du tage med over i multiplayer-delen. Og hvis du nu render rundt med 40.000 på dig, som du ikke har smidt i, ind på din bankkonto, så hvis der er nogen, der skyder dig, så er det dem, der får de 40.000. Og så har du ligesom tabt dem. Ja. Så man kan sige, forberedelserne til GTA Online, det er måske også en del af det, man kunne bruge ventetiden på. Så godt man nu kan, selvfølgelig. Ja. Og singleplayer, den kommer også til at indeholde meget fokus på co-op. Ja, med op til 16 personer. Ja. Og det er blandt andet deciderede co-op missions. Jeg vil næsten tro, der også er free roam, som vi kender det fra GTA 4. Og Team Deathmatch og Cops and Crooks og hvad der ellers er. Ja. Og selvfølgelig sikkert også nogle nye game modes. Der kommer nok nogle race i luften og på cykel og svømme og hvad der ellers er. Og så er der også en editor med, afsløret i multiplayer-traileren, sådan, så du sådan set i princippet selv kan lave din egen løb og din egen game modes. Så det er noget, vi ser frem til. Ja, det bliver spændende at se, hvad communityet de får lavet. Ja, og så også, at Rockstar de vil opdatere multiplayeren løbende. Ja, så, der kommer forskellige events fra dag til dag. Ja, og jeg tror også, de vil tilføje ting til multiplayeren. Måske nye køretøjer og sådan lidt forskelligt, sådan så at ventetiden til de store DLC's, den bliver lidt kortere. Sådan så at det er multiplayeren, den kan de sådan sidde og udvikle på hele tiden, samtidig med at de arbejder på de store DLC'er. Ja. Det kunne jeg forestille mig, det bliver ret godt. Ja. Så har du skrevet fremtiden og DLC på? Ja. Hvis vi skal tage den meget, meget, meget hurtigt. Er det fordi du forventer, DLC, at der kommer DLC, der foregår i Los Santos, eller hvad? Altså med GTA 4, der havde vi jo to store DLC'er kun, og det var sådan set det. Ja. Jeg kunne forestille mig, at
at der kom i hvert fald også to DLC'er til den her. Hvad de kommer til at indeholde, sådan, det har jeg ingen anelse om. Men, men man kan håbe på, at det er noget med de tre hovedpersoner igen, der skal gøre et eller andet sammen. Jeg ved ikke, om man bliver introduceret til nye figurer. Det vil overraske mig lidt, hvis det var. Ja. Og med hensyn til fremtiden, jamen, så er det jo, at Rockstar har endnu ikke været ude og melde ud til hverken PC, Xbox One eller PlayStation 4, til trods for, at der i koderne til GTA 5 er blevet fundet spor af, at det kommer til PC og PS4 i hvert fald. Okay. Det har jeg ikke set, men det lyder det spændende. Ja, det var der nogen, der havde fundet spor efter. Og det ligger det selvfølgelig også klart op til, at det er et spil, der skal spilles i hvert fald også på next-gen-konsoller. Det håber vi i hvert fald på. Ja. Jeg vil gerne give de penge igen i hvert fald. Lige præcis. Og så kunne man jo så håbe på, at til den tid, at det kommer, at så har alle DLC'erne været ude, og så kan man købe en komplet edition på en Blu-ray-skive, og så spiller det bare. Ja, eller digitalt på release, det kunne man jo også håbe på. Ja. Men ja, det var sådan set bare det. Ja. Fordi vi er absolut ikke blevet trætte af GTA 5 endnu. Der er mange timers underholdning endnu. Så hvis ikke I har købt det, så skynd jer ud for fanden og smid de der 400-500 kroner efter det. Det er klart pengene værd. Ja, køb det i Føtex, Bilka eller Elgiganten til 400 kroner. Ja, 399, så vidt jeg husker. Eller ja. Amazon, hvis I er nogle landsforrædere. Hvis I ikke vil støtte den danske økonomi. Så kan I få det til 320, tror jeg da. Men ja, jeg ved ikke, om du har mere til for hjemme, fordi... Det har jeg i hvert fald ikke. Vi har gået næsten 7 minutter over tid, men... Nej. Nej, ja. Så må vi ikke kort 20 minutter af dig ud. Det er ikke noget problem. Men ja, med det så vil vi gerne lige fortælle jer faktisk, at når mig og Jeppe har spillet historien igennem, så vil der jo nok være et spoilercast også, hvor vi kommer til at afsløre alle de fede detaljer. Ja. Og hvor vi ligesom binder en knude på GTA-historien. Og så, prøver vi i hvert fald. Så er det jo heller ikke forkert at sige, at der nok kommer nogle videoer i GTA 5 online del. Lige omkring 1. oktober, når begynder. Det gør der helt sikkert. Jeg har en ambition om at dræbe Jeppe. Ja, det ved jeg godt, du har. I GTA 5. Nå, okay. Ja, jeg tager sgu ikke til Esbjerg bare fordi jeg skal med til. Men med det, der vil vi sige tak fordi I lyttede med. Og hvis I nåede helt hen til slutningen, så er I fandme tålmodige. Jeg håber, vi ses til næste podcast. Hej. Hej.